Du kan sætte Sandra til at spille, hun gider ikke hjælpe. Sandra, du behøver ikke gøre noget, du kan bare stå og filme. Er det ikke nice? Jo, det kan vi filme. Hvad hedder din? Palle. Nej, ikke Palle. Bent. Den hedder Bent. Så det er Bent. Og Sigurd. Prøv at se. Se her. Jeg filmer et øje. Se, hvad er det nu, det her? Okay, hvad er det, vi skal fjerne nu? Vi skal fjerne det her udenom. Okay, så prøv at gøre det. Jeg er ved at fjerne. Anne, hvad er det her? Er det synslæren? Hvad er det her? Er det synslæren? Jeg tror, du skal have hænderne ned i det. Hvad? Du skal have hænderne ned i det, eller sådan nogle handsker. Er det herude, man skal fjerne? Anna, du skal lige hjælpe Anna. Vi skal bare have det her fedt og sved ud. Pas på, du klipper i øjet. Du skal også filme noget Annas. Ja, jeg kan lige filme Annas. Jeg er kommet til at klippe noget over, Jan. Hvad er det her? Er det synsnerven, jeg lige har klippet over? Nej, det kunne jeg også sige. Den bloder. Sigurd bloder. Halløj. Der er hår på dit øje. Ja, der er kohår på mit øje. Du er helt rum på dit øje. Men på Bent. Ja, der er kohår på Bent. Stakkels Bent. Ja, vi kan lige over og filme nogle andre. Er det okay? Lige et øjeblik. Vi skal lige se den første klap, som jeg klipper af. Det er den første klat. Meget flot. Den bloder. Ja. Ja, hvad er det, jeg lige kom til? Filmer du det? Ja. Det kan vi også se. Okay. Nu er vores fedt. Ja. Ja. Kan du ikke gøre det på en lidt... Mere voldelig måde? Nej, ikke voldelig, men bare sådan lidt mere en sådan... Lidt mere gangen. Tag pincet. Ej, vi skal passe. Sigurd har også kohår. Ja. Og det er sådan en værktøj, der skal den øje. Det lugter af gammel. Vi brugte det. Der er et eller andet gammel knu. Sådan der. Det er godt der, ikke også? Jeg kommer over, jeg er bagefter piger. Sarah, du bliver lidt nødt til at hjælpe mig. Hvad den her? Ja, vil du lige komme derover? Jeg kommer om lidt. Tak. Det ved vi ikke. Filmer det. Se her, Sarah. Du skal også filme det første kat, jeg får klippet af. Se her. Jeg tror, det er noget hornhinde noget. Det er en flot stor kat. Ja, der er hår på. Og det sidder fast på mit handske. Sandra? Du ikke bare filme? Bare hold kameraet. Du skal bare komme tæt på. Ja, det er du ikke bare kæmpe. Hvad er det der? Det er musklen, der styrer øjet. Prøv at se her. Hvis du står sådan her. Gør sådan her. Så drejer dit øje. Ja. Hvad er det her, jeg har fået over her? Det er også muskel. Anne, jeg har lidt spørgsmål. Hvad er det her for en? Jan? Den her der. Det kan være det i øjnene. Skal jeg bare... Herfra, ja, så klipper du af hele vejen ned rundt der. Det var det var øjen midten måske. Der står Coverside vil lige finde Sigurds øjne. Her. Er I færdige med at filme, eller? Sådan. Okay. Det her, det er øjenlåget. Det er øjenlåget, den er. Nå, I har fået det... Så I bare handsker på. Man kan totalt godt se det, så. Godt tøset. Godt fundet. Jeg ved ikke, skal jeg kigge herhen, skal vi lige også sidste klippe af? Ja, og så derfra, og så hele vejen ned, og så rundt om det. Ja, det her. Ja. Det er ligesom bare klippe fast.
Prøv at se, Mikkel er her. Han har fået et skåreri også. Ja, hvorfor er der æg her? Det er nogle Olsen. Svært at dissekere det her. De skal ligge i godt knæ. Ej, den her, den er helt hård. Ole skal bruge noget også der. Hvad er det der værd? Jeg finder en må jeg lige prøve at se det? Nej, Mathias, du skal ikke rundt. Du skal ikke rundt og lege med det. Det må I gerne. Nej, vi leger ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor man ikke. Vi står og leger. Nej, vi står ikke og leger med det. Jeg vil bare helst ikke trække vejret ved læse. Altså, vi spiser bøf hver eneste dag. Er der hår på? Tilbereder Ja, mad. det er kohår. Om vi er mennesker. Spiser bøf. Se, hvor nice det er. Se. Man kan ikke se det. Det er fedt, det der. Og bittevæv. Kan man se det? Bittevæv. Og se, det her, det er kød. Det er så der kød, der godt spises. Ja, det lugter godt. Hej Sigurd. Det skal jeg springe rundt på den der. Og se den her. Det er ikke så godt. Så regner vi med, at der kommer øjensaft. Nej, kan vi ikke prøve det? Kan vi ikke prøve det? Nej, vi skal jo Først til sidst. dissekere den ordentligt. Må jeg godt se kål på den med sådan en her? Ikke lige nu. Nej. Nej, til sidst. Og det her skal ikke være på, om vi... Vil jeg tage lige hen? I got power. Kan man se øjet? Er I stoppet med at filme? Nej, det hjælper. Lidt længere den vej. Sådan. Perfekt. Er I stoppet med at filme? Nej, den står der og filmer. Sådan der, nu er jeg sataneme begyndt at komme ind. Det er de der røde pletter, der har filmet. Jeg vil skille den her lille ting ad. Jeg vil lige prøve at tage det der. Det er helt hårdt. Ja. Det er så sejt. Jeg tager mig. Jeg tror, jeg ved, hvorfor man kalder dem engangshands. Jeg er godt glad for, at du skal ikke lege med slagteri. Hvorfor ikke? Eller, altså, du bare ikke sådan, fordi hvis du taber det der, Så skal du selv samle løn. Hvad er det her? og gøre rent. Kan man se øjet? Det er kød. Kan man se Sigurd? Ja. Det der kan spise det der. Ja, selvfølgelig. Spis det. Man kan spise alt på kød. Ja, prøv lige at komme. Steg det og spis det. Så kan jeg lige vise jer tingene godt. På grund af tiden. Det her, det er sygt lavet. Det går op her. Så kan man godt dele øjet. Det er sygt lavet. Ja. Jeg synes ikke, at den her skalpel, den er så... Astrid, nej, Laura, du skal da klippe de øjne. Laura, de siger splat lige om lidt. Det er lige som om, at øjet det går ud af. Ja. Klar over. Nej, det er mega svært. Jeg tror, jeg har sagt så bedre end min. Ja. Se. Ja. Jeg får lige en mere, og den her, der sidder her. Nej, det er fint. I kan dele det nu. I kan godt dele det nu. Jeg skal lige få den synsnævn. Ja, det er der hernede. Men Jan, hvad er den her hårde ting, der ligger her? Jan, skal det her ligesom også klippes ud af? Sådan en lille hård ting. Det har jeg ingen anelse om. Jeg prøver at få den fri, men den her skal heller ikke Det sådan. ligner nærmest en syste eller sådan et eller andet fejl ved konen. Hvor nice. Ja, fordi det er fejl, ja. Jeg husker det sige, kan det være kræft? Ja, så kan det også være. Skal jeg også klippe... Har Sigurd kræft? Kan konen have haft kræft i øjet? Kan det være svulst? Det er svulst af det. Jeg synes egentlig, du skal begynde at dele det. Du har fundet synsnævnen, ikke også? Der. Kan svulst da Så godt del den over på midten der. Ja, nej. Godt. Altså, så vil vi da ikke røre ved det. Skal jeg Prøv så. bare dele den her? Lav et hul, og så knip den over. Ja, der hul. Så den er svær at... Skal jeg bare prikke? Ja. Jan, skal jeg bare prikke? Ja. Skal jeg den over? Og pas på dine fingre, ikke også? Ja, Så jeg vil foreslå, at du gør sådan hernede, fordi så hvis du smutter, så rammer den ikke ned på dine fingre.
Ja, det skal jeg skære bil over nu. Ja, og gør ligesom Sara, ikke også? Det indre øje. Du skærer hernede. Hvor nice. Hvis du smutter, så ryger den ind i Røgechili. Lad være med at gå rundt med det, for så får vi simpelthen fuldstændig. Nu har jeg rørt ved et underøje, er det klart? Eneste mig og Astrid, som der ikke har rørt, det er Dennis. For Dennis er der rørt. Nej, jeg troede, han var lidt sej. Vores ko, den har haft kræft i øjet, og jeg er ved at fjerne dens kræft. Seriøst? Ja. Ja, det må blive kirurg i dag. Ja, prøv selv at se, hvor godt Hvordan ved du, det er kræft? det fortalte Jan. Han sagde, at det højst sandsynligt var kræft. Der kommer noget splat ud af. Ej, hvordan kan du gøre det der? Det er bare kød. Ej, hvordan kan du gøre det? Se lige, der kommer sådan noget plader ud af. Nu har jeg fjernet kræften. Vores ko er kureret. Ja, vores ko er kureret. Sigurd er kureret fra sin kræft. Det kan være, at vores øjne kommer fra den samme ko. Fuck. Klam. Jeg kan ikke få. Skal man bare have hul? Hvor sejt egentlig. Kan I se? Jeg synes ikke, det der skalpeller. Nej, du har rørt det ikke. Hun vil ikke, hun er simpelthen så bange. Politik, det kommer lige sådan ud. Jan? Gør det her rigtigt? Ja. Hvad med mig? Hvor de bare giver bum, spiller den for højre over det hele. Hvad med mig? Nej, Mathias, nej, au, Mathias. Ej, se det der kæld. Det er altså lidt Hvad var det, du skrev? unaturligt ud. Kræftsvulst. Kræftsvulst. Sigurd havde kræft. Kan man godt se det? Ej, ser det bare sejt ud, det her. Ja. Kan du ikke lige der hurtigt? Ej, prøv lige at se det der gelé. Må jeg lege med det? Nej. Hvorfor ikke? Jeg er sikker på, at jeg ikke må lege med det. Måske ikke lige. En avis, ja, selvfølgelig. Ikke lige nu. Nej. Læg dig ovenpå ham her til ansigt. Han er sådan. Så holder du ligesom fast i øjet, så det ikke... Nej, det er sådan helt... Ej, det er sådan helt... Du har gel i dit hånd. Anna, du skal lige bruge det her uden handsker. Øj, se. Ej, hvor er din flot. Ja. Ej, det er dit også. Den skitter. Mathias, så må lige være på øjen her. Det er klister. Jeg skal lige have noget snask ud. Han har noget snask i øjet. De der perlerunder. Hvad er det sagt? Se, vi skal se, om vi kan forstørre. Ej, se. Det virker. Anna, jeg skal have snasket. Hey, Anna, var der ikke sådan noget snask i dit øje? Det er ligesom, du sidder fast inde på bagsiden. Nej, prøv du se. Det er jeres kommer jo også fra. Ja. Okay, så vi skal bruge avisen. Må vi ikke tage det her gel? Jeg er så reklam. Anna, du skal ikke. Må man ikke tage det der gel? Jeg er så reklam. Kan man se over? Ja, det kan man ikke. Lidt længere ned. Sådan der. Vi tabte. Kan man se det? Nej. Nu kan jeg... Nej, sådan er jeg. Det er huden for øje. Okay, hvis vi bruger avisen. Skulle man ikke tage det her gel ud? Hallo, men det virker. Hallo, skulle man ikke tage det der gel ud? Jeg kan ikke se noget igen. Skal det der af? Skal det der gel ikke af? Det skal af. Vi gør der avisen på. Anna, du skal lige hjælpe med at fjerne det her. Okay, Anna. Sandra, kan du ikke holde... du har ikke snasket til. Kan du så ikke holde telefonen?
så man kan se det her. Ej, prøv lige se her. Ej, se hvad jeg har fået. Se, jeg har fået lidt film herovre. Er det ikke flot? Se lige, hvor flot det er. Vi er det, der har haft en lille skade på lidt. Ej, det kan være sådan en kugle. Det er lins. Der er den. Anne. Se, det er Anders Jense. Det er Bents Jense. I can see you. Hvad er det der? Og der har du fundet linsen. Ja. Sejt. Det er virkelig sejt. Se, er min linse ikke fint? Og den virker. Den virker. Skal jeg så bruge den her? Den virker perfekt. Ja. Skal jeg bruge den her til noget? Anna, hvordan fik den der linse ud? Hvad skal jeg? Nej, Eller måske på være præsten. vigtigt. Prøv lige at se pupillen. Hvilken form har pupillen? Okay, så Laura, vi skal lave et snit på hornet. Den streg, ja. Ja, du må det godt. Ja, det skal jeg altså lidt snore. Jeg dog med fingrene i min Anne, pas på, at du ikke maser linsen. Der er rigtig meget på, det drysser. Se, ja. Okay, Jeg er snasket hænder. Ja, prøv at se, den er helt hård i den derovre. Prøv at se, Anne. Den er helt hård i den. Jeg gider ikke holde den her. Center, vi skal lige have det her. Hvad skulle være bagefter, Jan? Det her, hvor vi prøver at få linsen ud. Vi skal have billeder af, når linsen er ude. Men vi har bare nået det til, at vi skal til at rydde op. Nej, det skal jeg ikke. Jan, hvordan får vi linsen? Så er det grøn. Det er grøn. Du må ikke stoppe. Det der hul. Hvad skal jeg gøre med øjet? Ja, se, Jan. Du drømmer på papir. Så skal du prøve at pille Jan, linsen ud. hvordan får jeg det Prøv at nu? holde den hen over og vise, Hvad at skal du kan ikke kigge med den. øjenkugle? Vi kan ikke få linsen. Det her det er en kraft. I må gerne rydde op. Dem, der gerne vil gøre øvelsen færdig, de må gerne gøre det. Det gør vi ikke. Så ellers så rydder jeg op. Så kan vi tjekke, om man kan se. Vi må gerne gøre den færdig, så. Men alt kødaffald kommer herop. Det sker der ikke røre mig. Er der nogen af dem, der prøver at skære af, som synes, det er Sådan ulækkert? der. Ej, hvor er den flot. Synes I, det er ulækkert? Nej, det er sjovt. Anna? Det vil jeg gerne gøre igen. Kan vi ikke prøve med testikler? Ej, tak, Anne. Der sætter vi gratis. Ej, hvorfor? Vi skal lige afprøve den. Så skal vi lige finde den. Må jeg vaske den, så der ikke er sådan noget stress på? vi så det der gel. Og det virker sejt. Ja, hvor skal man gøre det her? Den får du vasket af heroppe. Og vi koger lige lidt vand, så vi kan få det ordentligt vasket af, ikke også det her? Prøv det der igen, og så se, det er linsen. Og den forstørrer. Med instrumenterne, ja. Ja. Se lige, hvor nice. Og det er øjet. Og prøv at se ud. Og det er øjnene. Og det der, den kraftsvulst. Det er sikkert. Wow. Anna med at vaske op herovre. Er du færdig? Og det der kan man næsten ikke se. Ja, de skal se. Nu får jeg ikke lige igennem det. Så skal vi skære den over. Den her. Hej, Anna. Vi skærer linsen over lige nu. Jeg kan heller ikke lide det. Jeg kan heller ikke lide det. Ja, det er nice. Det er jo lidt Maria, hun går Jeg kan ikke få den af kniven. Jeg kan ikke få den af kniven.
sejt. De elsker det. En halv linse. Det er noget af det sjoveste, vi har lavet. Og endnu en halv en. Det er sådan helt hård inde i. Øjenhule. Og pupiller. Det er det hårde Og derinde i. snask. Snask, snask, snask. Det er bløde inde i. Og det er hårde inde i. Hvor sejt. Har vi ikke? Med papir dernede. Det gør jeg lige her. Jan, har vi ikke en opvaskebørst? Hvor har vi noget? Vi har en... Jeg vil gerne vaske hænder nu. Okay, så er vi færdige. Ja, kan vi godt sige det. Jeg præsenterer lige delene. Det her, det er øjenhulen. Det her, det er pupillen. Det er linsen. Det er kraftsvulsten. Og det her, Er en masse snask. det er en masse øjenhinde. Nej, det hedder det ikke. Det er en masse kød, der er rundt om. Efter, at vi havde Anna, må jeg godt vaske mine hænder nu? Mange tak, fordi I så med.